fedeste, I har lavet indtil nu. De unge rekrutter i den kongelige livgarde har kun været en måned i forsvarets hårdeste værnepligt. Da virkeligheden på deres første feltøvelse rammer... I kan bare gå ned for en ordentlig ting! I realiteten kunne man bare stå derhjemme og spille PlayStation eller et eller andet, hvis man ikke har meldt sig til det. Det skal gå ondt! Min krop den siger, nu kan du ikke mere, så kan jeg sagtens mere. Altså, jeg kan meget mere. Se et nyt afsnit af den kongelige livgarde hver søndag kl. 21 på Kanal 5 eller lige nu på Dplay.